Da siden 9-pigen opstod, var det noget mere afklædt version end i dag. Så accepterede man, de beholdt trussen på. Men nu var mange også BH på, hvor det skulle stoppe. Jeg betaler gerne 25-50 øre mere for avisen. Jamen, det er da så dejligt. Det er da en løsningsorienteret mand. Det er da... large type. Jeg er bare vild med billedet af den der sådan lidt beskidte garage i Rødovre, hvor hun står og siger, nej, jeg vil helst ikke. Og han siger, jeg har nogle kårmønter, der siger noget andet. En af dem er udgået. Og der er flere af hans slags. Vi må have siden 9-pigen tilbage, hun skal vise bryster og baller og bla bla. Siden 9-pigerne ikke være at se på mere kedelige modeller, der får mere og mere tøj på. Jeg synes, det er for dårligt, der er så mange siden 9-piger med brysteholder. Hilsen Preben 60. Nørregade 60. Tænk, at alle de her mænd synes noget så meget om noget, der er så ligegyldigt. De mener det så hårdt, at de har sat sig ned, skrevet et brev, puttet ned i en kuvert, puttet frimærk på, gået ud af deres dør ned til en postkasse. De må have været igennem hele den der proces. For de har tydeligvis ikke internet. Så Google patter for helvede. Kender I det? Man så læser sådan noget der, og så forestiller man sig, hvordan de ser ud, dem der har skrevet det. Jeg tror, Preben ser sådan her ud.